Goddag og velkommen til. I dag der skal vi snakke om gamermus. Vi skal snakke om sensor. Vi skal snakke om vægt. Vi skal snakke om kablet eller trådløs. Og så skal vi snakke om pasform. I gamle dage, der styrede man en mus ved at have en X og en Y akse, som blev aktiveret af en lille kugle herinde. I kender den muligvis. Dem er der er I vores alder. Ja. Så skulle man rengøre den herinde. Det var dejligt. Det var så tilfredsstillende. Men der er sket noget siden sådan en kuglemus her. Vi har fået lasersensor, vi har fået optiske sensor. Optiske sensor, lasersensor. I dag bruger de fleste også faktisk optiske sensor. Det er uanset om det er en kontormus eller en gamingmus. Og den måde det fungerer på er, at der er sådan et lille lys, der kører bunden her. Som sender et billede ned til overfladen her, og den gør den flere hundrede gange, flere tusind gange i sekunder, som den så sender retur til musen. Og det den så afkoder er de her små ujævnheder, der er på musens eller på musemodellens overflade. Okay, så en perfekt flade vil faktisk være dårligt. Til vælge faktisk. For en mus. Okay, ja. Så skal der være lidt okay, fedt. Simpelthen. Det er også derfor at de her de vil ikke virke på et glasbord. Nej, det kan mene. Det giver rigtig god mening, for det er ligesom bare hvorfor jeg er så dårlig til til Counter-Strike, fordi jeg altid spiller på glasbord. Ja, også mig. Det er i hvert fald min undskyldning fra nu af. Mus, de kommer jo forskellige vægtklasser, om man vil. Og her mener jeg helt konkret vægt. Ja. Og der er det faktisk en præference-ting. Men der er nogen, der godt kan lide tung mus, hvor den virkelig, virkelig vejer noget. Og der vores gamle mus her er en relativt tung og relativt stor mus. Mm-hmm. Men vores nye M70, ja, som vi præsenterer her i denne måned, ja, er en letvægts. Ligger omkring de 90 gram. Der findes lettere mus, der findes faktisk også lettere trådløs mus, men der går nogle kompromis her og der på dem. Så vi har valgt noget, der er lige i mellemklassen af let. Mellemvægtig, ja, jeg kunne måske godt kalde det. Mellemlet. Hvad er det, man får ved en let mus mod en tung mus? Der er argumenter og måder for lettere mus. Der er mange, der mener, at hvis man har en let mus, så har man lettere ved at kontrollere den, når man kører de her lange flicks i FPS-spil. Ja. Mens andre vil mene, at den skal faktisk være tung, så man kan føle, at man laver de her flicks. Okay. Så det er endnu en præference-ting? Igen, det er en præference-ting. Ja. Så derfor går vi lidt midt imellem. Der er noget med i form af fatigue. Hvor udmattet man bliver. Ja. Og hvor en tung mus godt kan gøre en meget hurtigere træt i hånden. Og det siger lidt sig selv. Det er derfor, at der er et trend for at gå mod lettere og lettere mus, fordi man gerne vil have, at man kan sove længere tid fra en computerskærm og spille. Okay. Det giver mening. Ja. Men det har ikke noget at gøre med, hvor god eller dårlig man så er i forhold til spillet. Det har faktisk ikke noget med din mus at gøre, det er faktisk dig selv. Hørte det? Til en vis grad. Det kræver selvfølgelig, at man har en god, stabil mus, der læser præcis. I gamle dage, der var trådløs mus no-go. Det gjorde man bare ikke. Har det ændret sig? Det har ændret sig gevaldigt også. Grunden til, at man sagde, at det ikke virkede i gamle dage, var på grund af, at der var et delay, en polling mellem ens mus og ens computer. Ja. Så når den hørte det her signal, der skulle sendes fra musen til computeren og så tilbage igen, gennem de her masse tusinder billeder i sekunder, så kunne det ikke altid følge med. Så man havde en lille smule delay på det, så du gjorde sådan der, så gjorde din mus sådan der, lige efter. Og det har vi løst? Det har vi løst. Der er faktisk nærmest ingen mærkbar forskel på gaming, trådløs mus og kablemus i dag. Okay, så vi har simpelthen kommet så langt hen et sted, hvor vi kan tage en trådløs mus og gøre sådan her. Og have, ja, fordi det er nemlig vores anden nye mus. Ja. En M71. M71 kan vi. Wireless. Ja. Ergonomisk mus. Ergonomisk mus. En højrehåndsmus, som er skydeflot. Jeg synes, den er flot. Men igen, det er jo også det er jo en præference-ting om, hvordan en mus skal ligge i hånden, hvad man er til. Det der med for eksempel vores M70, det er sådan en rigtig kontrolmus. Man holder på den, man kan føle, man holder på den, man ved, hvordan man bevæger sig hen. Når man bevæger sig hen på det. Det kan man også lidt med den her, men det er lidt mere afslappet i det.
Så den er ikke lavet lige til, at man skal holde lige så hårdt fast et eller andet sted, for at spille sådan som FPS-games. Mm-hmm. Men den er mere designet til folk, der sidder og spiller strategispil. Ja. Og bare vil slappe af i hånden, bare vil hygge sig med spillet, man sidder med. Og ikke tænke på, at der er det her fatigue, det her udhold, udmattet, mm-hmm. som kommer, fordi den ligger bare bekvemt i hånden. Så vi er ude med ergonomisk her, og ikke så meget i form, at det skal være 100% kontrol-moves. Nej. Eller FPS-moves, eller hvad man har lyst til at kalde det. Ja, igen, ja. Det er en præference-ting. Ikke det, man har sagt, at man ikke kan bruge den til det. Fordi det er jo stadig en god, god mus, ja. God sensor, ja. God wireless-forbindelse, så vi oplever ikke længere det der Nej. Forbandede lag, som man har, eller delay, som man har haft problemer med tidligere. Ja. Formfaktor, pasform, hvordan passer musen i ens hånd? Er man til en stor mus, til en lille mus? Hvad passer egentlig til en? Du siger, at der er ikke en bedst mus. Altså, der er ikke en mus, der bare er bedre end alle andre. Nej, det er der Hvorfor ikke. Er det ikke der sådan? Fordi vi alle sammen har forskellige hænder. Det er det. Det er simpelthen bare det. Vi har alle sammen forskellige hænder, vi har forskellige præferencer. Vi har forskellige spil, som vi spiller. Nogle spiller for eksempel Call of Duty overfor Counter-Strike. De er begge to skuespil, men de har helt to forskellige måder at spille på. Ja. Hvor man skal være rigtig hurtig i Call of Duty til at hurtigt kunne vende sig om, så skal man være meget mere præcis i Counter-Strike, fordi der er det vigtigere, at man har en god, det man kalder peak control, eller slice of the pie. Nu er vi uden teknisk, det skal vi gå i. Det. Du har jo været ret meget inde over udviklingen af de her mus, og ja. Valg af komponenter, de er ret hårdføre, de her sataner. Ja. Altså, de er lavet til at kunne holde til utrolig meget klik. De er lavet til wage quitters. Som kaster med mus. Det anbefaler vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Da vi kigger efter de næste mus, vi skal gå fra, en naturlig udvikling af vores gamle, så kigger vi på, hvad bruger man mest inden for den her type spil, altså inden for FPS-spil, og hvad bruger man mest inden for strategispil, og hvad føler vi kunne give mening inden for vores formfaktor i det segment, der vi kigger på inden for gaming. Ja. Og der kigger vi rigtig meget på FPS-games. Counter-Strike er jo ligesom der, hvor vi nærmest startede vores rejse mod de forskellige e-sportshold, som vi sponsorerer. De fleste af dem var Counter-Strike-spillere. Og så kigger vi sådan lidt på, hvor vi så vender os hen, og kigger på, okay, hvad er det, man så har brug for, når man er lidt ældre, og har siddet og nærmest slidt sin hånd op. Og det er derfor, at vi kommer ud af den ergonomiske trådløs, fordi der er bare lidt mere komfort i den vej. Ja. Men stadig med en pissegod sensor? Der er nogen, der kender det, men i vores FPS har vi en 3360. Hvis man kender til FPS-mus, hvor man ved derfor en sensor, og så har vi taget den trådløse ligning, ja. Som er en 3335 okay. i den her. Ja. Så det er ret meget de samme sensorer, samme type DP, man kan få, det samme polling weight ja. og samme hastighed. Jeg ved, der er en del fra kontoret og på nedproduktionen, der har kigget på den her mus især. Ja. I hvert fald FPS-drengen, som har sagt det her. Det er eddersat med en fed mus. Den glæder vi os til. Ja, men der er mange, der handler sig mod den her. Ja, og som netop ikke nødvendigvis er... Altså, vi har vores Counter-Strike-hold. De er jo åbenlyst oversat til den her. Den er nærmest skrædders ud til dem. Men Team Diablo, og hvad vi ellers har, er folk, som spiller et lidt mere slow-paced game, hvor... Ja, der er en Apex-spiller inde i huset, som gerne vil have den her. Ja, okay, det er okay, sejt. Hvilket jeg synes var interessant. Men igen, det er jo en præference-ting. Ja. Det er derfor, at der findes så mange forskellige moves ude i markedet. Ja. Som altid, så kan vi læse mere om det her inde på vores blog. Der går vi meget mere i dybden mm-hmm. med en del af de her ting, vi har snakket om i dag. Tak fordi du gad at være med. Tak fordi du gad at tage os igennem det her. Og, selv tak. Hvad for en tager du med dig ud i dit Valorant-liv? Altså, jeg vil nok have taget begge to, fordi jeg sidder og spiller lidt det hele. Så du tager en i hver hånd? Ja, jeg gør simpelthen sådan her. Du tager den der? Så gamer jeg sådan der. Fedt. Godt svar. Tak. Hej.